Jo, altså velkommen til. I dag har vi lavet en anderledes video. Som mig og Silas, vi sagde i første video, så var vi i gang med at lave samarbejde med nogle andre YouTubere. Og vi har også fået det lavet. Vi har lavet samarbejde med Minupete, som vi lige lægger et link til nede på beskrivelsen. Ja. Og jeg håber fandme, I gider gå ind og subscribe, som det vil være mega fedt for os. Og jeg håber, I vil se alle deres videoer, for det kan være mega fedt. Og jeg håber, I vil smide en kommentar og like deres videoer. Så håber jeg, I vil... Ja, det var sådan pretty much det. Jeg ved godt, det er lidt kort, og der skal nok også komme en anden video i dag. Men og så har vi fået en nyt redigeringsprogram. Ja. Alle sammen. Det er movievækker. Ja, og så har jeg fået kamerastativ, som jeg nok alle sammen kan se i forhold til. Før der havde jeg sådan noget, hvor jeg var så sat den op på en karm eller noget. Men ja, tak for 600 visninger. Ja. 13 subs, det er meget fedt. Og I må gerne altid skrive, hvad I har lyst til at se. Så skal jeg se det her. Ja, vis kanalen til alle venner, og så ses vi ved den næste video. Like og subscribe. Og ses næste video. Gå ind og subs til Minupete. Ja. Ses.